Klokken er 5:30 om aftenen, og jeg begyndte klokken 12 i formiddags. Yeah. Jeg magter ikke mere. Nej. Ej, jeg har så mange forskellige ting under neglene lige nu. Kan du komme i et vandbad? De har røget køleren. Det er slet ikke lige så sjovt, som jeg troede, du ville være. Jeg får engang hår med frugtfarve, hvis I ikke ved det. Det giver jo ikke nogen mening. Hej venner. Velkommen til den her vlogmas video. Og det er simpelthen fordi, vi skal lave noget lidt sjovt i dag. Jeg har nemlig været inde på TikTok og se en masse Christmas recipes på nogle forskellige julekager og noget i den stil. Og tænker, at vi skal prøve at rekreere dem i dag. Så i dag bliver det altså mig, der rekreerer virale juleopskrifter fra TikTok. Jeg vil personligt sige, og det vil Patrick også, og det vil min familie også, jeg er rigtig god til at lave mad faktisk. Det er der ikke mange, der tror jeg. Men jeg er faktisk vanvittig god til at lave mad. Jeg er bare ikke så god til at bage, vil jeg sige. Det er ikke lige min spidskompetence. Så derfor er jeg også lidt nervøs i dag. Men jeg har altså været ude at handle ind. Nogle af ingredienserne ligger der. Jeg har altså været ude at handle ind til de her opskrifter. Og i dag skal vi lave 3. Og så håber jeg, at det bliver godt. Måske skal vi finde min telefon. Der står, hvad vi skal. Vi skal som sagt lave 3 opskrifter. Og jeg tænker, at vi starter med cake pops. Fordi der skal en brownie. Okay, tak. Mor dansker her. Vi skal have lavet en brownie, som altså skal bage. Og så skal vi ligesom i gang, når den er færdigbagt. Så er vores brownie bærtifakt og bærtifakt. Jeg kan godt høre det bærtifakt, der gav bærtifakt. Så, jeg tror det er bedst at starte med den. Altså en ting med mig, og det er derfor jeg ikke kan lide at bage, det er at jeg ikke kan multitaske. Og det er ikke bare på sådan en, haha, jeg kan ikke multitaske måde. Jeg kan ikke multitaske. Det er meget, meget overdrevet, hvor lidt jeg kan multitaske. Så jeg er lidt i tvivl om, hvordan det bliver med det her. Men jeg tænker, at det bedste vi kan gøre, det er at starte med brownien. Smid den i ovnen, og så tag den derfra. Jeg tænder ovnen først. Jeg har købt den her, som er en brownie mix. For der er ikke nogen grund til, at jeg skal stå og prøve at bage en brownie fra bunden af. Så lad os se. Jeg sætter lige ovnen til 175 grader. Godt. Der skal kun tilsættes vand. Det burde jeg kunne finde ud af, men altså, jeg skal ikke overvurdere mig selv. Så hvis du har lyst til at se mig kæmpe med 3 virale opskrifter fra TikTok, så se med her. Jeg er sådan set bare putte den her mix i en skål, tilsæt vand, rør i det, i ovnen, ikke? Laver det i det her lille glasfad. Det er jo ikke vigtigt, at den skal være flot eller i et fint fad og sådan noget, fordi meningen er, at vi skal ødelægge den så snart den er ud af ovnen. Fordi vi skal lave cake pops. Og hvis I ikke ved, hvad cake pops er, så det er de her. Jeg elsker cake pops. Jeg har smagt dem meget i udlandet. Elsker dem. De laves ofte med sådan en vaniljekage, men det er ikke noget, vi har her i Danmark. Jeg kunne i hvert fald ikke finde det nogen steder. Så derfor laver jeg dem med brownie-smag. Lækkert. Men hele pointen er, at når kagen lige kom ud af ovnen, brandvarm, så skal du piske den sammen. Fordi at det er noget med, at dampen fra kagen, varmen, vil binde kagen sammen til sådan en paste, som du kan røre rundt til kugler, ikke? Jeg kunne heller ikke finde nogen pinde. De her cake pops sidder jo på sådan nogle slikpindpinde. Så det bliver nogle træpinde. I did what I could. Det der er en ganske udmærket vinkel. Okay, bækker. Kagemix i skål. 1 dl lunken vand. Er det nok til den? 1 dl lunken vand til alt det her. De må vide, hvad de laver. Okay, det er måske nok. Ej, det er hårdt. Yeah. Og jeg har en elpisker. Jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke brugte den. Okay. Deliciousies. Okay. Hvad siger du, skat? Et stykke brownie ved ovnen. Der står, den skal have 25-30 minutter. Godt, den her er vi jo færdige med, men jeg tør ikke smide den ud, for jeg mangler altid noget information fra den, når jeg har smidt den ud. Der er jo ikke så meget mere at gøre ved den, nu hvor den er i ovnen, men jeg tænker, at vi måske kan lave dejen til opskrift nummer 2. Nummer 2 her kan jeg se, at dejen skal ligge i køleskabet i en time, før man ligesom kan bruge den. Så måske er det perfekt timing til, at jeg lige kan røre den dej sammen, og når den tog jeg på køl, så kan jeg lave videre på brownien, ikke? Jeg har fundet opskriften inde i selve beskrivelsen i TikTok'en, så lad os egentlig bare lave det. Jeg håber meget, at det der lipgloss hernede kom, fordi jeg smagte og ikke har været der hele tiden. Tænker, en skål og en vægt er et godt sted at starte. Kevin, I'm gonna kick your ass. Der står, at man skal bruge smør, og den skal være i room temperature. Så da jeg købte den, jeg var ude og købte det her for en times tid siden, der satte jeg den altså ikke på køl, fordi så skulle den være blød og suge temperatur, som den skal, ikke? Jeg er bare rigtig sart, når det gælder smør. Det er ikke så godt, når man skal bage. Kan man ikke få den her ud, uden at røre ved det?
Granuleret sukker. Hvad betyder det? Granuleret sukker. Altså sukker. Jesus. Vaniljesukker. 65 gram pulveriseret sukker. Det tror jeg, der er flormelis. Det kan det da næsten kun være. Et æg. Det var et meget lille æg, tror jeg, det er. 400 gram mel og lidt salt. Okay, du får lidt salt. Det her det er den kedelige del. Jeg glæder mig til at pynte dem og finesse alt det her. Det er ikke sjovt. Hvordan skal jeg røre rundt i det her? Det virker altså meget tykt. Hvad gør hun? Ej, skal jeg gøre det? Jeg går ind med fingrene. Det gider jeg simpelthen ikke, det her. Okay, vi gør det. Det her det bliver jo ikke til en dej. Gør det? Jeg må have misset en ingrediens. Altså, det må jeg jo. Det her det bliver jo ikke til en... Det smuldrer jo mellem fingrene. Det tror jeg simpelthen ikke er normalt. Det lugter kernemælk eller sådan noget. Det giver jo ikke nogen mening. Skal jeg tage et æg mere i? Der stod bare kun et æg, men det var også et meget småt æg. Hvis det er det, der ødelægger det hele, bliver jeg så ked af det. Ej, så skal jeg også røbe det. Ej, okay. Jeg skal lige være sikker på, at det er spredt godt ud. Jeg håber, at jeg ikke ødelagde den. Jeg ældrer den, som om det er sådan brød, jeg laver eller sådan noget. Jeg tror, det er det, der hedder en sugar cookie, som jeg ikke har smagt før. Jeg er ikke så glad for smuk her, faktisk. Nu kommer vi til det, der er lidt skræmmende, fordi jeg skal farve halvdelen af den her dej rød, så vi kan lave de her candy canes ud af dejen. Og jeg ved, at rød frugtfarve ikke er særlig tilgivende. For det første, hvad skal jeg have under? Fordi jeg vil ikke farve mit bord jo. Og jeg kommer til at have røde fingre resten af ugen. Men hvad man ikke gør for en fin kage. Ej, jeg har trauma for frugtfarve. Jeg får engang hår med frugtfarve, hvis I ikke ved det. Jeg ved ikke, hvorfor skulle I vide det. Det er kun mine Facebook-venner, der ved det. Nej! Ej, jeg føler, der burde være en meget nemmere måde at gøre det her på. Jeg føler alt andet, end dejen bliver farvet. Ellers så ødelægger jeg bare dejen. Den er alt for blød allerede. Et stykke rød dej. De har røget køleren. Og så håber jeg... Håber jeg virkelig, det kan redde den røde dej, fordi at den var helt smushy. Altså, helt sådan, det kommer ikke til at ske. Jeg slukkede lige ovnen, fordi at brownien er færdig. Men jeg kunne ikke lige tage den ud, så nu skal brownien ud. Nu bliver det altså lidt spændende, fordi jeg skal have brownien op i den der, mens den er brandvarm. Og så skal jeg piske den rundt. Og så håber vi, at det virker som det skal. Du kan da også sprøjte over det hele. Det virker! Jeg kunne ikke finde de her slikkepindepinde, så det bliver de her. Og de er meget lange og meget tynde. Det er sådan, det bliver. Det er varmt, men det vidste man godt. Så er det egentlig bare at folde boldene. Og det er varmt. Man burde måske lige vente, men jeg tror bare, at hvis det køler for meget af, så klister de ikke så meget. Og det er jo det, der er hele pointen, at de skal. Åh, det føles altså forkert at mase en kage på den måde. I love you. Det er live underholdning at have et par papegøjer, kan jeg fortælle jer. Man kunne nok gøre mere ud af, at de blev samme størrelse. Men det er mit liv simpelthen for kort til. Det smager af det samme, om det er en stor eller lille. Ej, jeg har så mange forskellige ting under neglene lige nu. Ej, hvor er det perfekt, jeg lige lavede sådan et her antal. Så det lige kan ligge sådan her. Woo! Inden jeg får lavet mere på dem her, tænker jeg også, at de skal have lov til at køle af. Der står ikke en opskrift på den her. Jeg kigger bare på, hvad der laves i videoen, ikke? Så jeg ved ikke, om de skal køle af, men det giver bare mening, synes jeg. Uha, vi er halvvejs med to opskrifter, og vi mangler den sidste fuldstændig. Men jeg tænker lige, at jeg vil tage en pause nu. Det her, det var hårdt arbejde, og jeg har en åndssvagt fugl, der ikke vil tige stille. Så nu skal jeg lige have lavet noget frokost. Jeg giver de forskellige ting lidt tid til at køle af, og så ses vi ellers bare, når jeg går videre. Jeg har lige fået spist noget mad, og nu vil jeg egentlig bare begynde på den sidste opskrift. Og den består af fyldte chokolader. Hvilket i teorien lyder rimelig nemt, men problemet er, at man skal temperere chokolade. Jeg har aldrig prøvet at temperere chokolade før, men jeg har set den store bagdyst og ved dermed, hvor nederen en opgave det kan være at temperere chokolade. Så det er super. Dog har jeg kun fundet en masse opskrifter på fyldte chokolader med alt muligt indeni, jeg ikke kan lide. Så jeg har altså valgt at lave nogle peanut butter cups, fordi jeg elsker peanut butter cups. Men det kræver jo, at vi tempererer noget chokolade. Jeg var lige inde og finde dem her.
de her forme. Så det er dem, vi laver. Og jeg har både købt mørk chokolade, lys chokolade og hvid chokolade. Hverken mig eller Patrick kan lide hvid chokolade. Vi elsker begge to mørk chokolade. Men jeg laver dem selvfølgelig sådan, så min familie også kan få sådan noget. Så jeg tænker, at der kommer til at være lidt for enhver smag. Så nu skal jeg bare vurdere, hvad jeg skal bruge stemme her. Jeg har ingen idé om, hvor meget chokolade jeg skal varme til bunden. Men gider jo ikke mange, men jeg gider heller ikke lave alt for meget. Det er det, jeg må bare prøve at lave noget, og så ser vi, hvor langt det går. Så lad os rykke hen til komfuret og se, hvordan man gør. Jeg har lige været hen hos min mor og tage et stegetermometer, fordi det findes ikke i det her køkken. Og jeg har fundet en opskrift på nettet til, hvordan man tempererer chokolade, fordi jeg forstår ikke alle de der TikToks, der viser det på et sekund. Det kan jeg jo ikke finde ud af. Så vi skal altså varme chokoladen i et vandbad. Så skal den ramme 50 grader, køle ned til 28 grader, og så op på 31 grader igen, 32 grader. Og så er den klar. I mit hoved giver det ikke nogen mening, at det er nødvendigt. Smelt du bare din chokolade. Det giver ikke nogen mening. Men det er det, de siger, så det er det, vi gør. Et vandbad. Jeg har aldrig lavet noget i et vandbad. Det kommer over til at være umuligt, det her. Men det skal jo også først koge. Ej, hvor kedeligt. Jeg ved seriøst ikke engang, om jeg har noget, der kan komme i et vandbad. Fordi at, nu lyder jeg dumt de næste 2 minutter, så bare lige over med mig. Jeg har en skål, der kan komme i mikroovnen. Kan den så også komme i et vandbad? Hvis den kan komme i opvaskeren, så må den da også komme i et vandbad. Jeg ved det ikke. Hvem må komme i et vandbad? Det står jo ikke lige bag på en skål, vel? Kan du komme i et vandbad? Det ved jeg sgu da ikke, hvilken... Jeg har aldrig følt mig dummere. Skal vi ikke bare jorden? Bliver den her så varm? Ej, hvor føler jeg mig dum lige nu. Det er ikke så godt. Det er jo ikke så godt for mit ryg, det her. Men jeg ved stadig ikke, hvor meget. Okay, nu hælder jeg altså bare lidt chokolade i, så ser vi, hvor vi ender. Jeg blander. Okay, jeg har besluttet. Ej, hvad gør jeg? Hvad gør jeg for helvede? Er det nok? Hvor meget er meget? Kan det fylde alle formene? Det kan det da ikke. Ej, en dårlig dag. Hold kæft, en dårlig dag. Det er ikke godt for mig at bage. Jeg ligner en idiot. Så det her, det skal op og ramme 50 grader. Det er også meget, kan man sige. Det ville være smart, hvis skålen sad fast. Det ville gøre det lidt sjovere. I må ikke drille, indtil I selv har prøvet at lave tempereret chokolade, okay? Det gider jeg ikke. Jeg tror altså lige, at jeg vil prøve det her, og så vende tilbage, når det engang er tempereret. Fordi jeg det her det er det mest stressende, jeg nu får lavet, tror jeg. Det tager 800 år at temperere chokolade, kan jeg fortælle jer. Jeg har fået den op på de der mellem 50 og 55 grader. Nu skal den falde ned til 28 grader. Og jeg har brugt det kvarter indtil videre, og den er stadig på 38,7 grader. Men jeg har lige fået vasket formen af og sat den på et stykke bagepapir her, sådan, så jeg kan hælde det ud over, uden forhåbentlig at lave et kæmpe rod, ikke? 37,9 grader. Den har også været på altanen, når den har været i køleskabet, og der sker bare ingenting, synes jeg. Jeg venter i spænding. Hvorfor stiger den? Den bliver med at stige. Er der noget galt med mit termometer? Imens chokoladen bruger 7 år på at falde ned i grader, så vil jeg putte lidt guldstøv i den her form. Jeg ved ikke, om jeg skal putte det på før eller efter, jeg har lavet chokoladen. Men nu putter jeg det på før. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre det med, så jeg bruger en ubrugt, som er på gulvet. Jeg bruger en ubrugt makeup-børste. Ej, wow. Jeg gider ikke vende mere. Nu gør vi det bare. Jeg brænder. Ej, ikke nu. Hallo, jeg er gang i en meget svær omgang temperering af chokolade. Oh, fuck. Det er ikke sjovt. Nej, det kender jeg godt. Har du tempereret chokolade før? Ja, men gør det i mikroovnen, det er meget bedre. Hold ja, okay, det var bare, jeg skulle bare lige være sikker på, om jeg så havde forstået det rigtigt. Ja. Okay, held og lykke med det lidt. Hvad skulle du lave? Jeg laver fyldte chokolade. Nej. Jeg har fået dem lavet her. Jeg har ingen idé om, hvordan det her bliver. Jeg tror, det er det sværeste, jeg nogensinde har gjort. Så nu skal de her størkne. Jeg ved ikke om, altså der står ikke om de skal størkne på køl. Nu sætter jeg dem bare på bordet, fordi nu skal jeg have vasket fingre. Galt og sjov. Og jeg kan bare lige forestille mig, at selv med alt det her arbejde, så vil de her chokolader bare ikke komme ud af formen. Jeg kan se det for mig. Ej, hvor synes jeg, det har været en lang dag indtil videre. Og jeg har gemt en sjov. Jeg tror, at jeg vil fortsætte på dem her nu. Det eneste jeg vil gøre, det er bare at smelte noget lys chokolade. Altså normal mælkechokolade. Derefter smelte noget hvid chokolade og blande de to sammen. Hvorefter jeg ligesom vil tage dem her på pinden, dyppe det ned i, så det får det her swirl mønster. Og så kan det størkne, fordi de skal også pyntes. Det skal de jo nok gøre, mens chokoladen er våd. Hold kæft, et show. Hvor skal man have styr på mange ting?
Nej. Jeg har fået puttet chokolade om alle cakepopsene. Og puttet noget af det her juledrys på. Kønne er de ikke. Men de er julede, og de er hyggelige, og det er okay. Det her, det er slet ikke lige så sjovt, som jeg troede, det ville være. Jeg synes ikke, det er så sjovt. Det her er også størknet nu. Jeg får dem jo aldrig ud af formen, det tror jeg simpelthen ikke, jeg gør. Hver gang jeg rører ved den her form, så får jeg chokolade ud over det hele. Men jeg tænker, at de der cake pops, de skal lige stå og sætte sig. Så imens tænker jeg at lave fyldet til det her. Jeg får også bare mindre og mindre plads i det her køkken, fordi jeg roder dem mere og mere. Men det eneste, jeg skal bruge til fyldet til chokoladerne, det er peanut butter blandet med floramelis. Det danner den her masse, som er inde i peanut butter cups. Jeg elsker Reese's så meget, så det er det, jeg går efter. Så det skal jeg lige have i. Men der tænker jeg, at det burde ikke være så svært, okay? Jeg tager den her. Jeg ved, vi har peanut butter. Jeg har aldrig smagt peanut butter faktisk. I peanut butter cups jo, men ikke sådan noget her. Bare lige sådan. Men jeg ved, Patrick godt kan lide det. Derfor vidste jeg også, at vi havde det. Og jeg vil tage noget op i skålen. Jeg har jo ingen idé om, hvor meget man skal bruge. Og det dufter godt. Jeg skulle have taget en større ske. Den her, den kan ikke nå ned, uden jeg får fedtet fingre. Sådan der. Floramelis, jeg har ikke nogen mål på det her, så jeg tænker bare at blande det sammen. Og så skal det nok blive godt på et eller andet tidspunkt. Så tænker jeg bare at piske det. Okay. Det ser sådan her ud. Det bliver umuligt at få ned i den her åndssvage forum. Jeg kan jo ikke være ved bordet mere, men altså. Det er måske nemmere, hvis man havde et større køkken. Jeg der hellere vil lave for lidt, og så er der bare i hvert fald 2/3 tilbage af det her. Sådan der. Bum bum. Jeg tror nu, jeg vil tage med lidt råd, og så bare putte det resterende chokolade i mikroovnen. Hæld det over, og call it a day. Jeg magter ikke mere. Ej, hvor jeg er træt af det her. Og det er tid til at lave de sidste ting. Jeg skal have lavet dem her. Det skal blive til candy canes. Det skal blive til candy canes, og det gør man ved at sno dem. Lad os starte med at pakke det ud. Min cookies er i ovnen. Jeg fik lige prøvet at forme dem, og det gik ikke godt. Så jeg har faktisk bare, jeg ved ikke om I kan se det der, taget og rullet den ud, brugt nogle cookie cutters, og så må det blive sådan. Fordi det her, det er ikke sjovt mere. Jeg er ved at blive meget træt af det her køkken, okay? Klokken er 5:30 om aftenen, og jeg er begyndt klokken 12 i formiddags. Men den her har sat sig, tror jeg. Så lad os prøve at finde ud af formen. Jeg er så nervøs for, at den ikke kommer ud. Altså, det er jeg virkelig. Åh, nej. Nu sker den brug for længere tid. Jeg har lige smækket det i fryseren, chokoladen. Hvis det ikke kommer ud af formen, ikke, så ved jeg ikke, hvad jeg gør. Jeg ved ikke, hvordan jeg stadig kan opretholde et humør, fordi at jeg er virkelig irriteret ind i. De her er de grimmeste cookies, jeg nogensinde har set. Jeg ved ikke, hvordan de har gjort det i videoen, men det er snyd. I det mindste smager det godt. Ej, hvor er jeg skuffet. Hvis de ikke kommer ud af den form, ikke? Hvis de ikke kommer ud af den form, vil jeg se til. Det, der starter med at være den største fail, synes jeg faktisk ser bedst ud lige nu. Men jeg har lovet mig selv ikke at smage på tingene, før Patrick kommer hjem. Jeg kommer nok ikke til at holde det, men det røg ud på altanen igen. Det er lidt nemmere, end at komme med køleskabet, så. Chokoladerne kommer ikke ud af sin form. Der var en, der faldt ud, og den gik i stykker. Mmm. Det er den bedste peanut butter cup, jeg nogensinde smagt. Mine fingre er så klamme. Jeg er så utilfreds. Så meget arbejde for at temperere chokolade, som jo så tydeligvis endte med ikke at blive tempereret. For så ville de hoppe ud af formen. Og jeg har prøvet, jeg har kæmpet en brav kamp. De kommer ikke ud. Ja, jeg fik lavet dem, I så, jeg prøvede at lave. Der er officielt 2 tilbage. Alle de andre går stykker. Og så har jeg så prøvet at lave nogle små, som ikke er kønne. Men de er der. Og så har jeg bare lavet nogle sløjfeudstikker, som er i ovnen. Så det var super. Jeg troede, det ville være så hyggeligt. Jeg har ikke hygget mig så meget. Jeg gjorde det i starten. Jeg havde ikke hygget mig i lang tid. Og det blev ikke godt. Jeg har også købt sådan noget pynte noget til dem her. Jeg gider overhovedet ikke pynte dem. De fortjener ikke at blive pyntet. Nej. Det er nogle timer siden, og jeg sidder egentlig bare lige og strikker. Og nu har jeg lyst til at smage den her cake pop. Og Patrick kan altså ikke hjemme før om nogle timer. Han er på arbejde. Så nu har jeg tænkt mig at smage den her, okay?
Hvem støvsuger på opgangen? Det var det mærkeligt. Lad os smage. Noget, der lykkes for mig. Jesus. De smager præcis, som man kunne forvente. Det er godkendt.